er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Inden påsken startede Shopping Svendborg sammen med Svendborg Event og Svendborg Kommune et nyt tiltag for at hjælpe de trængte butikker her i coronakrisen. Og det går helt kort fortalt ud på, at hvis man køber for mere end 200 kroner i byens butikker, så kan man få varerne leveret direkte til døren, uanset hvor i Svendborg Kommune man bor. Og jeg lader mig fortælle, at det faktisk er gået ret godt her fra starten. Men nu kan jeg jo spørge, hvordan det er gået med hjemmesiden Vores Svendborg. Nu har jeg nemlig en linje igennem til eventchef hos Svendborg Event, Anja Mia Hås. Godmorgen og velkommen til. Hvordan er det gået? Godmorgen, Danny. Og ja, som du selv siger, så er vi kommet flyvende fra start. Altså, det er bare 14 dage siden, vi lancerede den her handelsportal, og der er allerede 49 butikker og erhvervsdrivende med på den. Der er mange tusind besøgende på hjemmesiden, og vi har kørt varer ud hver dag, lige siden vi startede. Når man starter noget nyt, så er der jo altid noget indkøring. Hvilke udfordringer har I haft her i begyndelsen? Ja, uha. Der har været mange. Det er jo nyt land, det her, for os alle sammen. Men jeg synes faktisk, vi er ved at have styr på det. Vi har fået hjælp fra Autohuset Kronsbjerg og Fri Bike Shop i Svendborg til at sørge for, at vi har noget at transportere varerne i. Og generelt møder vi en meget, meget stor opbakning derudefra, og det giver rigtig god energi, og folk er glade for den her service. Så noget af det, en af de største problemer, vi faktisk har, det er, at butikkerne ikke kan nå at følge med og få varerne leveret ned til os, så vi faktisk kan komme ud med dem samme dag eller dagen efter. Men det hjælper, og det bliver bedre dag for dag. Nu er det jo nærmest uartigt at spørge folk om tidsplaner og horisonter og den slags i de her coronatider, men hvor lang tid tror du, I bliver ved med den her udbringningsservice? Jamen, jeg er ikke i tvivl om, at vores Svendborg, altså den her handelsportal, som samler hele byens erhvervsliv, at den er kommet for at blive. Jeg tror, alle, som har været en tur igennem byen i de sidste par uger, har bemærket, hvordan byen er, når der ikke er åbne butikker og restauranter og folk over det hele. Og hvor tam og død det hele det virker. Og det er faktisk et scenarie, vi kigger ind i, corona eller ej. Fordi hvis ikke du og jeg og vi alle sammen virkelig forstår sammenhængen mellem vores egne personlige handlemønstre og så den her levende by, som vi gerne vil være en del af, at hver gang vi lægger en ordre hos en stor international koncern på internettet, jamen så er vi med til at trække gulvtæppet væk, og eksistensgrundlaget for de fysiske butikker, det fjerner vi. Så vi skal virkelig tænke over det. Det bliver jo sagt rigtig tit, det her med at handle lokalt, men det har heller aldrig været vigtigere. Men vi er også bare mennesker, og derfor skal det være lige så nemt at handle lokalt, som det er at handle globalt. Og derfor tror jeg på, at en portal som Vores Svendborg er kommet for at blive, også efter 1. juli, som lige nu er den deadline, vi har, fordi det er et initiativ, vi har skabt for at understøtte en meget, meget svær situation lige nu. Men der er nogle logistiske og økonomiske konsekvenser af det her, som vi skal kigge ind i og finde løsninger på, og det er vi selvfølgelig allerede i gang med. Anja Mia Hås, eventchef hos Svendborg Event. Mange tak, fordi du var med på programmet her til morgen. Jamen selv tak, og tusind tak, fordi jeg måtte være med, Danny, og rigtig god dag, både til dig og til alle andre. Og du kan altså også selv gøre brug af udbringningsservicen. Det hele starter inde på voresvendborg.dk. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.